var ude for at finde ud af, om man kunne finde hinduisme og humor. Det er lidt ligesom at spørge, om man kan forene bryster og tyndekraft. Kan man det, eller falder det hele til jorden? Jeg vidste ingenting om hinduisme, før jeg gik i gang med det her projekt. Jeg fandt ud af, at der bor en hindugud her i Danmark. Det er rigtigt. Og I tænker, hvor bosætter Gud sig i Danmark? Brande. At det var i Brande, at de Gud havde valgt at slå sig ned, fordi jeg altid betragtede Brande som et gudsforladt sted. Jeg tør slet ikke at tænke på, hvordan hinduernes helvede ser ud. Hinduisme startede egentlig som en offertro, hvor man offrede en ged eller sådan noget. Og da jeg læste om det, så viste det sig, at det, man offrede oftest, det var brød og smør. Og jeg har mistænkt for at bare spise det. Det tror jeg, hinduerne gjorde. Så jeg offrer lige en pose chip og en bajer til min gud. Og vent lidt, 7 bajer. Gud skal ikke tro, jeg er nærig. Det, der måske skræmmer folk en lille smule fra hinduisme, det er nok Hare Krishna-bevægelsen. I har sikkert set dem på strøget side og chante. Og de er normalt harmsløse, men om sommeren, hvis man er virkelig uheldig, så kan man blive fanget i sådan et Hare Krishna-optog. Fordi de fleste gadegøjler, de står stille, og så går man bare forbi. Men Hare Krishna, hvis man er virkelig uheldig, så kan man starte på Rådhuspladsen, og så ends med at skulle følges hele vejen op til Kongens Nytorv. Jeg synes ikke, deres tekster er særlig originale. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 hej, hej, rammer, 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 hej, hej. Jeg tror, hvis man tilføjer et uge, så kunne det være en Rasmus Seebach-sang. Jamen, allerførst, tak fordi jeg må være her. Det er jo ikke et show. Jeg har jo ikke lyst til at fornærme specielt hinduerne. Fordi at jeg elsker indisk mad. Nå, men man vil bare ikke på sådan en sort liste, hvor man ikke kan få en chicken tikka i hele København. Det vil være virkelig en stor katastrofe for mig. Mit store problem, før jeg skulle ind til at optræde for jer, det var jo, at der er jo de her 333 millioner guder, som jeg ikke må gøre grin med. Det er virkelig mange guder. Og jeg tror, når man har passeret de 300 millioner, så er man nødt til at være meget specifik, hvad guden er til. Altså, så må det være guden for ham, der falder i søvn, mens han sidder og ser fiskeprogrammet på DK4. Guden. Jeg var jo i Brande og møde en hinduistisk gud, og det tror jeg egentlig er konsekvensen, når man har 333 millioner guder, så bliver nogle af dem nødt til at bo i Jylland. Det har været en fornøjelse at lære både hinduer og Hare Krishna at kende, fordi man har jo enormt meget fordom om jer, når man ser jer på gader og stræder. Og jeg har også tit sammenlignet med muslimske konvertitter, som skal være lidt mere muslimer end alle andre. Og I tager sig ud på gaden og siger, det er så også, at du spiller vi noget musik, og folk tænker, alle de religioner, så valgte du den. Så vi alle sammen kan se dig på strøget. Det er meget modigt, men I er jo også optrædende på den måde. Og ligesom mig er I også vant til, at publikum bare går forbi og tænker, hvad helvede er det, de sidder og laver? Så på den måde, synes jeg, føler, at vi har lidt til fælles. Og jeg har så forstået, at det ikke er vigtigt at forstå, hvad ordene betyder, fordi at mening er lidt spirituel. At man skal forstå det på et åndeligt plan. Og det har virkelig hjulpet meget, meget i mit parforhold. Fordi min kone er også typen, der gentager de samme ord igen og igen. Og hun siger tit, Omar, du lytter jo slet ikke. Og jeg siger, nej, skat, men jeg forstår dig på et åndeligt plan. Men jeg tror, jeg vil tage det her med karma med mig videre i mit liv. Jeg vil i hvert fald tænke over, hvad jeg gør, og hvordan det kommer tilbage til mig. Det vil være mit sidste ord. Tak for jeres tålmodighed. Det var ikke det bedste show, man indrømme. Jeg ved ikke, om de synes, det var rigtig sjovt. Jeg tror mere, de synes, det var morsomt, men ikke lovklassende sjovt. Det var en okay show, men ikke fantastisk.